Og det med spiritusen. Ja, der henvender jeg mig til dig alene, Piveras. Jeg er din gamle ven, og du er en brav mand. Men du ved selv, hvordan du har det, når tørsten kommer over dig, ikke? Der skulle jo helst ikke ske noget galt her på øen, vel? Nej. Lov mig, at det glas der bliver det sidste, du drikker, indtil krigen er forbi. Og frøken Nicola er vendt tilbage til os igen. Ja. Giv mig hånden på det. Tak, Ras. Er der ellers noget, I vil vide?